Jeg hedder Ronny, og jeg spiller banjo. Den har en meget rytmisk effekt i musik. Det er essentielt for mig at spille musik. Om der står 10.000 eller der står 2, det er lige meget. Så er der en symbiose mellem publikum og musikerne. Ja, jeg tænker på, altså rocker du meget bling-bling, når du er ude at spille? Og hvad siger du? Så guldkæder, brillanter og alt sådan noget. Guld og glade dage, det har vi ikke rigtigt. Ja, men hvis du ikke tjener boksen på at spille, så forstår jeg ikke rigtigt, hvorfor du gør det. Nej, det er ikke rigtigt. Men hvorfor? Jeg kan ikke lade være. Uden musik var det ikke nogen Ronny.